Hej, mit navn er Alex, og velkommen til mit lille videoindslag her, som drejer sig om et kamera, ZI-8, populært kaldet et flipkamera. Og et flipkamera, det hedder det, fordi at man kan flippe et lille USB-stik ud på siden, som man skal bruge, når man sætter til sin computer. Kameraet kører både på Mac og PC-platform. Ingen problemer i det. Ja. Kameraet er velegnet til at indslag på sin blog, på hjemmesider og YouTube eksempelvis. Kameraet kan både bruges som et stillbilledkamera og et videokamera. Bruger man det som et videokamera til videoindslag, må vi anbefale at bruge inde i menuen her, stiller man med den her lille knap der. Der er sådan et tandhjul, så kommer menuen op på kameraet. Den sidder helt ude til venstre på kameraet, set fra fronten af. Når man trykker på den, så kommer der så, undskyld, det var forkert. Vi trykker på kameraknappen i stedet for. Kameraknappen, der sidder til højre. Joysticket, det her lille røde stik, der sidder i midten, hvor man kan vippe frem og tilbage. Der sidder en kameraknap. Trykker man på den, kan man så se, at der er 1080, 720, 60p. Det er velegnet til det amerikanske system. Og 720p er det system, vi bruger her i Europa. Nærmere betegnet som PAL-systemet. Men P står altså godt nok ikke for PAL på det her kamera her. Det står for progressiv indlæsning af billederne, som er mest velegnet til computerbrug. Kameraet og de af kameraet kan stort set bruges på samtlige platforme, vi kender. Det vil sige, at de redigeringssoftware eller værktøj, som vi skal bruge til dette, kunne eksempelvis være Microsoft Live Movie Maker, og hvis man har en Mac-computer, kunne det være iMovie. Kameraet skal altid stå lodret op og ned på denne her måde, når vi bruger det som et videokamera. Der sidder nede i bunden hernede faktisk et lille hul, som man kan bruge, hvis man har en eller anden form for stativ, man kunne sætte kameraet op på. Jeg vil senere her på den her lille blog tage nogle billeder om, hvordan man kunne sætte kameraet op, og eventuelt også bruge den med en ekstern mikrofon. Fordi der er et mikrofoninput på, der gør kameraet velegnet til, hvis man vil lave ordentlig lyd, at man har mulighed for at lave den input i den lille mikrofon, der sidder lige ved siden af linsen her. Ups, nu skal vi lige pege den rigtige vej. Det kan godt være svært, men sådan er der også meget. Ja. Kameraet lagrer på det, der hedder et compact flash-kort. Et SDHC-kort, der sidder inde i siden på kameraet. Så når man flipper sit lille USB-stik op, er der faktisk en gummiprop lige ved siden af, hvor man har mulighed for at tage et kort ud, og dette kort kan også stoppes direkte ind i langt de fleste bærbare PC'er.